Nu slutter vi af med det bedste følge, vi har set i formiddag. De er katalog nummer 14. Ten Harris with Temptation fra Annette Toft Jensen i Snersted. Faren er Tælle med Temptation, og morfar det er din mor. Og jeg kan se, at vi har ejeren ved siden af. Annette, nu skal vi have den her runde. Flot og velrejst og højstillet følge. Passende udvikling, passende rammer. Der bliver nogle rammer, som fungerer godt sammen. Vi har set en rigtig god bevægelse. Hvorfor skal vi ønske lidt mere rum i skridt, men særdeles god og elastisk. God knæ-haseaktion i trav og galop. Og vi har givet karaktererne 9 i typer og rammer, 8 i fundament, 7 i skridt, 9 i trav og galop. Og den slutter med 9 i helhed. Og et stort tillykke her også fra dommerne med placeringen som det bedste følge. Og vi siger endnu en gang tillykke til dagens bedste dressurhoppefølge. Kalle Havers with Temptation fra Annette Toft Jensen i Snedsted. Det er Temptation-lærer, og fra Genoir og Vildskjolder og Kalle Havers with Noir. Og Annette er jo en af de eksempler på, at man godt kan starte på en hoppe uden alt for meget afstand, og så starte i nogle register, indtil man nu har fyldt sit stamtavler ud. Altså, så nu er hun noget der frem, og hun har fuld gyldighed på stamtavler op. Og det skal jo en spring, hvis hun har holdt det, vil vi tage senere. I hvert fald endnu en gang tillykke med det der fantastiske hoppefølge.